Vi har Wolfsburg i Bundesligaen, eller kommer Braunschweig op? Ja, nu skal de overgøres over to kampe, Jakob. Hvad med den første kamp her? De seneste tre sæsoners playoff-kampe mellem de her. Den første kamp er en uafgjort hver gang. Det her er ovenikøbet et lokalopgør, smidt oveni ekstra krydderi. Jeg spiller krydset. Ja, gør den det, så tror jeg godt, vi kan få under 2,5 mål. Det vil være mit bud. Jeg er for usikker på et tallet der til, at Wolfsburg været alt for dårligt på hjemmebane. Under 2,5 mål. 0-0 eller 1-1 i den første kamp mellem Braunschweig og Wolfsburg.